jeg har Molly og Sille fra Kolding Realskole, som vil sige lidt om deres kamp i dag. Værsgo, piger. Ja, altså, jeg synes faktisk, vi spillede rigtig godt, og vi var også op imod sådan et godt halv, så det blev sådan lidt svært. Vi kom godt ind i anden halvleg, hvor vi startede dårligt ud i første halvleg, hvor ligget for langt væk fra dem og kæderne, vi var også langt fra hinanden. Ja, så der var lige nogle ting, vi skulle have rettet op på. Godt at tale lidt mange. Der var lige nogle ting, vi skulle have rettet op på i halvleg. Men jeg synes, vi fik færdigt. Altså, så gjorde vi de ting, vi havde aftalt, og sløb på hinanden, og kæmpede lidt mere. Ja. Især i anden halvleg, ikke også? Ja. Ja, vi var op mod et godt hold, så det må vi sådan erkende. Og så kan I også lige sige, at der er en grund til, at I ikke fik scoret mål. Ja, jeg skulle måske have scoret et, men jeg gik sådan lidt i panik. Ja, og vi skulle måske også... Altså, de havde mange i forsvar. Altså, og de havde sådan ja, vi skulle måske have haft en mere angriber. Det er fint, men tak for en god kamp, piger. Selv tak.